Jeg er klart op for os, Lita. Hvordan smagte risengrød, Lita? Hvor er julemand egentlig? Ja, hvor er han overhovedet? Han er lige nu ved at ordne nogle vigtige ting. Og hvad skal vi så lave i dag? I eftermiddag skal mig og julemand se på tidsspejlet. Hvad er det der for noget? Tophemmelig nisseteknologi. Det er noget, man kan kigge tilbage i tiden. Det må være sket nogle af hans uger sidste år. Men så kan vi jo lave en shopping day i dag. Ja, det bliver sjovt. Skat, får jeg nogle penge til at lave en shopping day med Rudolf? Og du ved, i hunden er der altid sådan noget med penge. Be om, skat, be om. Okay. Hvad laver vi her? Det er et tidsspejl. Så kan vi undersøge, hvad der gik galt sidste år. Hvad var det første, du gjorde, da du tabte din magiske hue? Jeg sendte mine specialister ud. Så lad os se. Nå, sådan fungerer det. Derhen, og vi to går der. Måske i omklædningsrummet. Jeg har fundet en taske. Jeg har den. Hey, jeg går i kælderen. Har du fundet noget? Nej. Har du fundet noget? Nej. Har du fundet noget? Har du fundet noget? Nej, jeg har bare drikket ham. Jeg har også ikke fundet noget. Så skal vi gå igen. Kunne du se noget specielt?
Nej, men professionelt arbejde. Så lad os kigge på det næste. Men jeg er sådan lidt småsulten. Og hvad skal vi så spise? Risengrød.